motion og velvære. Cykelture. Grøntsager. Specielt broccoli. For at leve sundt, så kan jeg godt lide at dyrke noget sport. Altså, dyrke noget motion og komme ud og få noget luft. Jeg ville rigtig gerne have motion fyldt med min hverdag. Jeg har gået på idrætsefterskole, hvor det fyldte rigtig meget, og jeg synes, det var en rigtig dejlig ting at have i min hverdag. Men nu, når jeg startede i gymnasiet, så ved jeg ikke, jeg føler ikke rigtigt, at jeg har fuldkommen tid til det. At så prioriterer man venner frem for at stå i motionscenter. Man prioriterer afleveringer frem for at løbe en tur. Selvom man prøver at leve sundt, så kan man også godt komme til at spise lidt usundt en gang imellem. Jeg kan meget godt lide kage og spiser rigtig meget slik, faktisk. Chokolade. Og altså, så fester man jo i weekenderne og drikker en øl eller to, eller det der svarer til. Altså, man kan jo godt komme til at spise lidt usundt en gang imellem, og så retfærdiggøre det med, at jeg skal jo også træne senere, eller sådan, så nu kan jeg jo godt lige spise den her Snickers, så opvejer det ligesom hinanden. Ej, jeg ved sgu ikke, hvad der vil få mig til at leve sundere. Det tror jeg er svært, fordi altså det jeg laver, og det jeg spiser, og det jeg gør, det er så normalt for mig. Det er så ligesom inkorporeret i min hverdag, og det kan jeg ikke rigtig ændre på. Og selvom der har været en masse kampagner og sådan noget, så er det ikke rigtig noget, der hjælper. Man skal være sund, men du skal samtidig være livsnyder. Altså, du skal spise sundt, men du skal også give dig selv plads til at folde dig ud og ligesom hygge med vennerne og hygge over en øl eller et glas vin og sådan generelt. Så der synes jeg, der er sådan en skillevej mellem at være sund og være livsnyder samtidig. Jeg tror, for mig til at leve sundere, så er det ikke skræmmekampagner og formaninger om, hvad jeg skal og ikke skal gøre. Hvis sundhed ligesom blev en del af vores almen dannelse, som ligesom at vi går på gymnasiet og bliver almen dannet, at vi har dansk og vi har engelsk, at vi så også ligesom vil have et sundhedsfag, fordi som Bøllebop-sangen siger det, vi er ikke rigtig voksne, vi er ikke rigtig børn. Altså, vi er ligesom stadiet midt imellem, og vi har også brug for at blive lært i, hvordan man skal være voksen og tage rigtig vare på sig selv.